Hallo YouTuber, velkommen til episode 11 af min Factory Town. Jeg har lige fået hækket, så det er super. Det sidste punkt at starte derpå. Fuck man. Nå, anyways. Vi skal til at lave sukker. Hvordan laver vi det? Kan du lave sukker? Du kan lave sukker. Problemet er, at jeg gider ikke kun at lave sukker. Det vil simpelthen være dumt. Så jeg tænker, det bliver en blanding af sukker og dem der. Ja, vi laver en blanding af sukker og dem hernede. Og den placerer vi her. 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 Ikke noget af vores jern, nej. Har vi mange af de der lilla og røde? Der er røde der. Der er lilla der. Og også lilla der. Godt, så jeg er ikke bange for at delete dem her. Så går vi lige ind under tool, så siger vi flad området ud, gør den meget stor, og kører lige det der stykke over her. Sådan der. Kæft, vi bruger mange penge. Det er alt det der boost-lort, jeg har kørt. Vi skal eddermame til at lave nogle penge snart. Nå. Farm. Burde jeg ikke bare gøre sådan her? Farm. Nu går vi altså amok med de farm her. Fordi det kan jeg godt mærke, det bliver jeg simpelthen nødt til nu. Hvor langt går du ud? Du går ud dertil, så jeg burde kunne heroppe stætte dem om ikke andet. Så nu bare sætter dem. Kan vide, om jeg kan tage dem ud fra bunden af? Det kan vi teste lige om lidt. Så i teorien, så burde jeg kunne sætte dem herude. Hvis det her det bliver alt det farm, vi laver, så kommer det ud herfra. Så på en eller anden måde, så skal den her farm ud her derover uden at genere farmen. Det burde være muligt. Vi starter med sukker. Så det vi gør, det er, at vi lige går herover. Og så siger vi lige 1, 2, 3 op. Så vi skal lige sørge for, at den der kan være der. Det håber jeg kan. Og jeg håber eddermame, at vi har brudtbæ nok. Fordi det, nu kommer vi eddermame til at bruge noget brudtbæ. Vi har ikke penge nok. 1,1, det har vi lige om lidt. Så jeg venter lige med at slippe den her. Ja. Kom nu. Hvor lang tid kan det tage at få den 100? Jeg troede den var der, og så blinkede den væk igen. Okay. Hvad vi skal have her, vi skal også have vand ind, men det tager vi lige om lidt. Det skal vi have til de fleste af farmene, sjovt nok. Så vi skal have 1, 2, 3 op, så teknisk set kan jeg lige så godt bare gøre sådan her. Det kommer til at være det samme hele vejen hen. Så vi kan kun få en ud af den side, vi kan også få ud af den side, tilfælde af, at vi har brug for flere bånd end et. Så det der burde være fint. I princippet. For en gang skyld virk. Nej, det havde jeg ikke regnet med.
Det passer, så det er super. Så hen over her, hen over der, og hen over der. Så nu har vi, om ikke andet, tre bånd ud. Og vi venter på penge, det er derfor, jeg ikke bygger noget på den. Og prut bag har vi masser af, så det er super. Vi kommer til at lave noget nyt prut bag heroppe. Fordi jeg tror, jeg kommer til at bruge mere, end der er nede i den dernede. Burde have lavet det anderledes. Ah, fuck det. Jeg håber lidt på, at jeg nu kan slette de marker, der er hernede. Det er det, jeg lidt satser på. Jeg kan fjerne alle de marker her. Det vil sige, så kan vi efterhånden begynde at fjerne alt det her. Hvis jeg begynder at flytte alle markerne herop. Og så kan jeg tage den produktion, vi har herover, der laver det her, og begynde at rykke herned i stedet for. Og så kan vi begynde at fjerne alt det her jernproduktion herop i stedet for. Så det er sådan lidt, det bliver lidt flyttet frem og tilbage. For at se, om det, vi kan få det til at virke. Det er planen. Bum, bum, bum. For at få det lidt mere clean, eller hvad man kan sige. Mere plads. Vi er i gang med sukker. Så hvis vi nu bare laver en hel mark her, kun med sukker. Så laver vi en hel mark med noget andet, og en hel mark med det tredje. Så kan jeg også finde ud af, om vi har for meget eller for lidt, eller vi skal lave en mark mere med det, eller hvad ved jeg. Lige nu, der mangler vi bare åndssvage mængder af penge. Vi skal have vand ud til alle dem her. Hvad er den nemmeste måde at gøre det på? Det er nok at lave den der. Det ville være dumt at gøre det sådan. Man kan vide, om jeg kan det. Nej, det kan jeg nok ikke lade sig gøre. Så hvis jeg nu sætter hernede et hus, tænker imellem de to, så det bliver nok deromkring. Det skal så lidt længere ned, hvis det skal passe deromkring. Ja, det bliver sgu ikke meget bedre med den. Enten så bliver det lidt for meget til den ene side, eller lidt for meget til den anden side, så der er ikke noget som sådan med den på det her, kan man sige. Den anden vej. Så vi skal have plads til, nu skal jeg tænke mig om her. 1, 2, 3. Jeg håber, det her det er nok til at lave vand nok. Det bliver noget med sådan der. Sådan der, og så bliver det sådan der. Ja. Jeg kan se, at vi skal have mere sten. Jeg synes hele tiden, vi mangler sten i øjeblikket. Hvor fanden mangler vi altid sten? Det er ikke fordi de, det kan være fordi der ikke er plads nok i den, at de går i stå. Vi kunne også bare lave en mine, så er problemet løst. Så skal de ikke gå i stå. Skal vi ikke bare lave en mine til dem? Er det ikke snart tid til at bare sætte en mine op herovre ved de sten her? Uanset hvad, så er det bedre end før. for helvede, mand. Den der kopi. Der. Så er der fandme vand. Okay, så skal vi bare trukke vand ud til alle dem her. Det er, hvordan vi gør smartest. Tænker, at det bliver et eller andet med der. Så hele vejen ud til der. Så kører vi den 1, 2, 3 op der. Jeg kan garanteret ikke hive vand ud derfra. Det kunne jeg godt. Super. Kan jeg så også proppe vand ind der?
Det kunne jeg godt. Super. Så nu er den vand. Så skal den bare puppe af, men det kan vi sgu altid klare. Så er der den der, den kan få vand på samme måde, og den skal så derover med dens høst. Hvad er den nemmeste måde at komme derover på med dens høst, uden at fucke op det teknisk set hen over huset her? Så sådan rent teknisk set, så kan vi... Hvis jeg nu laver 1, 2, 3... Som vi har fundet ud af, at det virker derover, så virker det sgu nok også her. Og så begynder at gå derop af. Så skal vi bare over huset. Så vi skal nok lede længere op. Og der. Og en. Vi er over huset nu. Så det er vel bare over. Sådan der. Ja. Lad os se, om det virker. Op, op, op. Op, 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 op. Op, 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 op. Og så begynder vi lige de her åndssvage ting. Dem gider vi ikke have. Sådan der. Så i princippet burde jeg bare kunne gøre sådan her. Og så trække dem direkte derover til, og håbe på, at de rent faktisk kan finde ud af at ligge så korrekt den her gang. Det kan den ikke. Jeg skal blive nødt til at lave dem ved siden af også. Fuck. Så jeg bliver nødt til at sige over, over, over. Over, over. Nu fik jeg placeret en hel masse ting nedenunder, det er skide godt. Sådan der. Så det vi skal, det er, at jeg skal have den her til at dreje herfra og den vej ned. Jeg skal have den her til at dreje derfra, derfra og den vej ned. Herfra og den her vej ned. Så har jeg den, man kan sige, mark klaret. Så skal den bare have vand. Vand kan den sgu få ind fra her. Siden op ovenover. Jeg ved sgu ikke. 1, 2, 3. Vi tager den sgu fra siden af. Det gør sgu nok ikke den store forskel alligevel. Men det gør vi så derovre fra. Den burde jeg fandme bare kunne trække hele vejen sådan her. Jeg vil gerne have den til at gå den anden vej. Så bygger vi det bare. Sådan der. Så er den også klaret. Den der, den er så langt indenover, så der skal vi nok også... Vi behøver ikke de steder for den her til at gå op over huset, men vi kan få den til at gå herhen ved siden af huset op over. Men nu begynder vi at få rigtig mange ting, der går hen over farmene. Så jeg skal lige have bygget farmene færdigt, før jeg begynder at klaske mere hen over den her, for ellers kommer jeg sgu ikke til at kunne se, hvad fanden jeg laver. Men jeg tænker, jeg skal godt begynde med at lave et eller andet, imens jeg ventede på. Og have nok penge til at rent faktisk at lave farmen færdig. Så vi gør den lige stor, og så håber jeg på, at... Her. Der, hvis jeg sætter den der, så siger den 2,6. Så vi skal lige have 2,6 guldmønter op. Det burde vi have lige om lidt, så... Jeg kan i princippet lige sige til den her... At den skal høste det. Sukker. Det er vist noget af det her, der efterhånden er klar, er det, ikke? Jo. Nu når den så laver sukker, så kører vi sgu lige linjen ned. Så vil jeg egentlig gerne lige teste noget. Det er rent og skær for sjov, det her. Kan jeg for sjovt slette den der? Nej. Så hvis jeg sætter den her nedenunder, så kunne der i princippet være en her og en her også. Det giver det samme, som den stod på jorden, så... Jeg var mere interesseret i, om jeg rent faktisk kunne få lov til at hente noget, du ved. Sådan ind under huset. Men ja, det kan man ikke. Så er det irrelevant. Sådan der.
Okay, vi skal have den til at ramme den der nede på en eller anden måde. Og hvordan fanden gør vi det? En, to, tre, det er max. Så derfor skal vi op, og vi kan kun komme op derfra. Så hvis jeg tager den en hen, collider vi så med den der? Det gør vi. Den kommer op her. Jeg kan godt vende den dertil, så teknisk set, så kan den godt gå op, tror jeg. Det burde kunne lade sig gøre, at gøre sådan der. Så den der kan teknisk set godt være endnu en op. Så selvom jeg placerer den der lige nu, og den stopper bæltet, så kan jeg teoretisk set placere en mere der. Bed den om en op mere. Og så gå hen. Fik jeg lavet et eller andet forkert her? Det gjorde jeg i hvert fald. Væk med den. Og væk med den. Så det vi skal nu, det er, at vi skal hen til siden, hvis vi kan det. Hov, kører det rigtig godt. Sådan der. Det burde være nok til at kunne få den sukker, der kommer helt herovre fra, derovre til, håber jeg. Men jeg bare sige, du skal trække kabel herfra og derover til. Åh, fuck, så kører den hen over det hele. Og det var bange for, at du ville gøre. Øv. Du er i vejen for det her. Fuck, pis lort. Okay, så henover her vil nok være det bedste. Jeg kan altid komme nedenunder den her, det er sgu ikke det store problem. Eller over for den sags skyld. De er i to forskellige højder, det er fantastisk. Men det burde ikke betyde noget for båndet, om ikke andet. Så det vil bare gøre sådan her, så kan den sgu selv finde ud af, hvordan den gør det. Ned her, og så den her, den skal ned der og ind. Så burde vi kunne tage den her nu og køre den her vej. Og så burde min sukker gerne begynde at komme ned i den der hernede. Forhåbentlig. Jeg kan ikke lige se, om jeg har fået fucket et eller andet op. Jeg har sådan en fornemmelse af, at det er for højt. Så vi skal nok en ned på den der, men det finder vi ud af lige om lidt. Nej, det virker. Fantastisk. Så den her får nu sukker. Og den begynder at producere dem her. Det vil sige, at den her skal nu laves om til at spytte dem her ud i stedet for. Super. Jeg vil virkelig gerne booste den her. Hvad får vi ud af dem her? Blå mønter. Jeg har ikke råd til at smide røde mønter væk. Det føler jeg ikke for. Men det vigtigste er, at de får det, de skal have. Hvorfor at du ikke bygger dem her i særlig hurtigt? Hvorfor at de står stille? Wow. Du har faktisk røvet lang tid om at lave dem. Hvor bliver de af? Jeg kan se, den laver dem. Færdig, men der kommer ikke nogen ind i inventoryet. Hvor bruger vi dem hen? Det giver ingen mening. Ah, det ligger der. Okay. De ligger bare ikke til udput, selvfølgelig. Fordi den ikke laver nok af dem, det er derfor. Okay. For definitely sukker nok. Problemet er bare, at den her arbejder ikke hurtigt nok. Det er reelt set det problem, vi står i nu. Den er ikke hurtig nok til at arbejde. Og jeg kan ikke putte flere folk ind i den, og jeg kan ikke booste den med steam. Jeg kan godt bruge penge på at give den mere, men det føler jeg ikke rigtigt for. Nå, tilbage til farmene. Vi skulle have den her sukkerfarm til at blive færdig. Så vi klasker sukker op her. Det har fået sukker ind under.
Så vi sætter lige noget sukker op her også, hvis I lige kan få ramt rigtigt. Der. Så burde den her være plantet fuldt med sukker. Så tager vi den næste farm. Det har vi råd til. Den her, den laver vi så på... Hvad skal den lave? Skal vi ikke bare tage den fra toppen af? Så korn. Åh, flot. Så du har en kornmark. Og så har vi ikke flere penge. Men det er basically, hvad den her farm her overlever. Og den bruger lige så mange bånd ud. Og den er mere eller mindre fully boostet. Vi kan stadig ikke booste med penge, men det har vi ikke valgt at gøre. Så det er fint. Sukker, den der. Ja. Vi får ikke flere penge lige nu. Jeg kan ikke lige se, hvordan jeg øger mine penge hurtigt og nemt. Fordi hvis jeg laver dem om, de her varer, vi har her, til det her for eksempel. Æbler, pærer og bær. Drikker de bæ? Når det er mælk? Ja? Så dem her, den her, den laver animal food. Husk det. Animal food bliver til mælk. Det giver ingen mening. Fordi den her, den bliver produceret med animal food og vand. Nej, på den anden side, det giver faktisk meget god mening. Jeg troede, jeg skulle blande det her, og så ville jeg få mælk til det. Det giver ikke mening. Okay, så basically, de kommer ind her, og så fodrer jeg koen, den ikke-fysiske ko, med vand og mad selvfølgelig, og så laver den mælk og bæ. Så det giver god mening. Okay. Jeg skulle heller ikke forstå det. Jeg tænkte, det var godt nok underligt. Nå, vi kan nu... det kan vi stadig ikke, men jeg har ikke 3K endnu. Jeg bruger alle pengene. Vi kan tage cargo-skibe, så er det lavet. Bare fordi jeg kan. Så kan vi også tage den der, så er det også ordnet. Så er der ikke så meget reset tilbage. Bare fordi jeg så stod jo bare glor. 3K. Fokus, fokus. Jeg vil godt tænke mig en bank. De her må være mere værd end dem der. Er nogle af dem her, der giver andet end blå coins? Ja, den der. Ja, det kan vi ikke lave. Okay, der er den her store herovre, General Store, der ligger der. Den giver vi i øjeblikket de her to ting. Træsko. Alt det her giver rødt. Alle dem her, det er røde. Så teoretisk set, så det eneste vi producerer med penge, er dem her. Jeg kan sætte hastigheden op på det med at give dem brød for eksempel. Det kan vi lave en lille øgning på. Æg kunne vi sekustrere det, så jeg sælger allerede fisk. Men vi har ikke maxet fisk. Hvorfor har vi ikke maxet fisk? Vi får ikke engang fisk nok. Masser af fisk i butikken. Hvorfor laver du ikke mere fisk? Du kan simpelthen ikke nå at brænde det af hurtigt nok. Det kan jeg fikse. Vi kan booste med steamer.
Jeg ved ikke, om den virker det. Kan du ud af? Input, den var god nok. Steam. Det er nemmere at køre den anden vej, så kan jeg rent faktisk se højderne og sådan noget. Jep, tænkte sgu nok, at vi skal op i højere højder. Så kan jeg svære gerne derover. Så er vi op i den der. Så skal vi en op. Og så hen, og så tager vi den modsat. Den vej, den vej. Og hvordan lykkes det mig at gøre det? Det må man ikke, eller hvad? Flyt, flyt. Okay, den vej, så er det ned. Så skal vi bruge den flade igen. Og så hen. Bum. Så den prioriterer simpelthen den der, før den prioriterer den anden. Åh ja, whatever. Så længe det virker. Så producerer den her forhåbentlig mere fisk nu. Det er ikke meget, men den laver sit. Det er okay. Vi kunne booste med penge, men jeg føler stadig ikke. Okay. Men hey, flere fisk er vel flere fisk, så det er vel meget godt. Nu har vi råd til vores research til gengæld. Så kan vi research den her. Så skal vi bare spare op til resten af det der research der. Det er de her fucking lortebøger. Som vi forhåbentlig stadig producerer, det gør vi. Det er dem der. Jeg tænker, at jeg lige sætter pause på naturbøgerne her. Det er den der. Så jeg vil trække ned, at vi ikke skal bruge nogle naturbøger lige nu. Der er ikke nogen af dem her, der bruger naturbøgerne. Så lad os lige få dem der banket det sidste stykke op. Du mangler bøger. Du mangler altid bøger. Du producerer bøger. Hvad mangler du? Cotton. Det er fucking ikke seriøst, du. Jeg har oceaner af cotton. Og simpelthen fordi... jeg ikke har opgraderet det her lort. Og jeg aner ikke, hvordan jeg kommer ind og opgraderer alt det her. Uden at springe helt lortet i luften. Så ind under her. Så kører den ind under der, og så skal den herover. Så dertil. Så det lykkedes lige at få noget mere cotton ind. Så går det da lidt hurtigere med de forbandede bøger. Super. Hvor mange bøger har jeg egentlig liggende her i efterhånden? Jeg bruger også mange. Så nu skal jeg lige prøve noget. Hvis jeg nu siger en den vej, og tre den vej, så burde det være en den vej, og så tre den der vej. En. To. Tre. Så får den om ikke andet mere bog. Trods af, at den er fucker langsom. Jeg ved ikke, om det hjælper lidt på det. Ah ja. Skal bare lige filtre lidt her, så virker det. Det her over, det gror stille og roligt. Hvordan ser det ud med de fisk der? Ja. Altså det eneste, jeg sidder og venter på lige nu, er reelt bare penge, fordi vi mangler penge. Helt vildt penge. Overvejer lige, om der er noget, jeg kan give mig til for at booste det her lidt, men jeg kan ikke rigtig se det. Det kan jeg faktisk godt. Kan jeg sælge sukker direkte? Det kan vi.
Fordi jeg tror lige om lidt, så får jeg mere sukker end den her over, den bruger. Hvis jeg gør sådan der, så får vi masser af sukker. Og den her, den kører meget langsomt. Så i princippet, de er i samme højde nemlig. Og den der, den er kun i højde 1. Så i teknisk set kunne vi gøre noget lige det her. Så kunne vi tage denne her og gå ud her. Og så lige se, om den her kan finde ud af det. Det kan den ikke. Det går koldt nok op. Så jeg skal have dig til at gå højere op. Så det er en op. En hen. Så en op mere. Så går vi herover. Det burde give mig samme højde som den derovre. Så hvis jeg tager den op her, over her, og så over her. Laver et split. Hvor fanden var det der logge der på? Split. Så kan vi om ikke andet sælge noget sukker direkte. Det burde da sætte min præmie lidt op. Men nu er vi der nok. Fantastisk. Vi kan faktisk trykke på den her knap. Vi har nu unlocket flere huse. Magic et eller andet plid og plader. Okay. Så garanteret en masse nyt research. Yep. Cultivation eller sådan noget. Civilian. Så basically så vælger jeg over flere huse og en ny af dem her by-ting heroppe, som jeg ikke bruger. Ja, hvorfor ikke? Flere huse. Nu skal vi selvfølgelig bruge flere af de her tre ting til. Det er jo klart. Nej, men vi får der mere sukker herinde nu, hvilket sætter den lidt op. Nå, vi kan faktisk se, om alle husene er glade. Så umiddelbart, så virker det som, de er meget glade for, at de får ikke nok tomater. Hvorfor får de ikke nok tomater? Vi laver masser af tomater, gør vi ikke? De ligger jo kraftedeme på ruller herude. Hvordan er der igen kommet en prutbag ind i den? Seriously, hvordan dukker... Fuck. Brutbæg, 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 brutbæg. Ah. Den vej, så er det den her over. 0. Den havde jeg da ikke lige set. Okay, der er åbenbart brutbæg over det hele her. Hvilket gør, der kommer prutben i den her, hvilket gør, at den sætter prutben videre. Og vi kan sjovt nok ikke sælge prutben i den her. Der er sgu også prutben nedenunder. Så kan vi sgu lige så godt opgradere den her, nu når jeg alligevel har kæmpet mig her nedenunder. Så vi kører den lige over. Det kan vi selvfølgelig ikke, fordi den er en tand højere oppe. Det var derfor, vi havde elevationens ting på. Så det er lige den der igen. Og gør sådan der. Og sådan der. Så kan der kun komme tomater ud nu. Så uanset hvor meget prutbag, der lander i den, så kommer kun tomater ud. Så det næste vi teoretisk skal gøre er at sætte den der og den der, og så skal jeg teoretisk set have
den her til at stå ovenpå her. Hvordan fanden gør jeg det? Kan du stå der? Det kan du godt. Jeg ved, om jeg må det. Kan du finde ud af det? Det kan du godt. Super. Så er vi to med tomat, der kommer ud. Så kan vi lige opgradere det her tomathelvede heroverfra. Og så ned her. Hen her, over her. Hen her, ned der. Sådan der. Og den der, tomater. Bum. Der, nu får vi sgu tomater igen. Så kan det være, det virker. Vi har masser af kartofler, så det gider jeg ikke koncentrere om. Den er fin nok. Den er tom. Den her arbejder for langsomt. Surprise. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Vi kan booste den med steam, men der er eddermame langt fra derover til derover til i steam. Bare for at give den der nogle flere poser. Det gider jeg ikke bruge tid på. Så jeg betrækker det, jeg har overplaner om at bygge det her om. Nu vil jeg bare lige fikse brudt bag problemet. Men det virker som, at vi får nogle flere penge end nu, når det er, at tomaterne nu også bliver solgt. Så... Men vi kan sende dem her ind direkte. Det kunne da være... Det kunne være en ting. Og det kan jeg reelt set fikse ret nemt, faktisk. Det er bare lige at tage det her. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og så lige fjerne 4 også. Sæt den her op her. Fordi så burde den her fylde op mere, end den får. Og så kan vi jo teoretisk set føre dem derind i. Med at lave en op her. Så denne her på. Hvis jeg går ud her med en. Kan du så finde ud af det? Det kunne. Det var da fantastisk. Delete. Sæt igen. Det virker. Så kan vi sætte hø ind i den også. Så får de også hø. Det kan de godt lide. Så får vi solgt lidt mere. Det er godt nok kun én coin mere, men én coin er bedre end 0 coins. Så det er altid noget. Så klinger længere der lidt mere ting ind her. Så stiger deres happiness sikkert også. Ej, se, nu får de også det. Ej, hvor bliver de glade. Andet, jeg lige kan se, vi lige kan hurtigt lave og give dem. Dragonfruit, det får de allerede. Vi kan lave den der farm. Som den næste, der alligevel skal laves herop. Gå ind under farme, gå ind under den her. Planter. Hvorfor må jeg ikke placere dem? Ja? Ah! Så dem vil de kun have, hvis det er, vi er i terrænet, der hedder ørken. Sikkert. Det er derovre. Det er mit gæt. Jeg
havde forventet at se nogle vilde planter af dem, hvis jeg åbnede op for det. Det er måske ikke tilfældet. Jo, der. Så det er det eneste sted, de kan vokse. det tror jeg vist ikke. Dem skal I ikke have lige nu. I må sulte. I kan ikke få jeres det. Okay, køkken kræver, vi laver... ud af... det der, det kan vi heller ikke bruge sådan noget. Kræver vi af mælk. Så det eneste på nuværende tidspunkt, jeg kan lave, er de her tre ting. I køkkenet. Har vi nok pærer? Vi har i hvert fald nok af dem der. Den tror jeg faktisk, jeg kunne lave lige nu. Fordi dem har vi pænt mange af. Okay, kan jeg få et køkken til at stå der? Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Hvis jeg nu tager et køkken og placerer dig lige der. Og så smider jeg lige der. Opgraderer den her. Laver den her om til ligegyldigt. Det er fint. Og så skal vi bare have nogle bær ind i den her. Jeg burde have rykket den til siden. Delete. Delete. Ah, vil du rende mig? Der er ujævnheder. Der er den der. Så den her, den skal teoretisk set bare lave dem der. Og så skal vi bare have sat den til at putte dem ind der. Kan du også det? Nej. Får du nok? Sikkert ikke. Det er okay. Vi fikser det bare. Godt, den skal have lidt mere. Der. Nu ser det ud som den er godt fyldt op. Den producerer ting i glas, de ryger derind, de laver nogle penge. Jeg tror dog, at vi skal fejre at opgradere de her bånd her. I don't know. Går lidt an på, om den her kan følge med eller ej. Åh, det ser ud som, den stadig går opad og nedad og opad og nedad. Det... Gud fra på et tidspunkt, så kan de ikke æde flere af de der glas der. Jeg holder lidt øje med den. Det tror jeg fint. Ah, nu vil der være at have fået bygget en god omgang. Nå, anyways YouTube, det var alt for den her omgang. Jeg vil lade spillet stå og køre lidt, så vi lige kan få banket nogle penge op. Og så jeg lige kan se, hvad der sker, når det har stået lidt. Hvor meget af tingene, der stadig kører, hvor meget af der er fucket op. Så anyways, YouTube, ses på YouTube.